Ja, lad os snakke noget helt andet. Ja. Fordi den her weekend, jeg ved godt, jeg har lagt syg den her uge. Og så tænker man, er det dårligste, der er sket den her uge? Ja. Helbredsmæssigt, ja. Okay. Men det, der skete den her weekend, det har bare, jeg har fået til, jeg har tænkt så meget over tingene. What? Og jeg skete, og det skete, eller hvad, ja, det skete tidligere i tiden, at jeg tænkte så meget over det. Fordi man begynder at indse, YouTube er det fedeste, ja, men det er ikke en tryg branche. Ej nej, overhovedet. Og det ved du også, fordi du har været med i demonetize-perioden i 18, var du ikke? Det var ude til fodbold blandt andet. Mm. Der kan jeg huske, at jeg blev demonetized altid. Ja. Tjente ikke en fløjt med fis. Og, ja, det er skræmmende. Det er nemlig det der med, ja, at YouTube, altså fra den ene til den anden, det kan bare kan rive, altså rive gulvet, eller hvad man kalder, altså sådan, du ved, dit safe spot. Præcis. Det er jo ikke en tryghedsbubble. Det er det fedeste job at have, men du er også din egen chef. Ja. Så hvis der er noget, der går galt, så skal du fikse det. Ja. Problemet er, at jeg er et sandkorn i hele verden i forhold til YouTube. Ja. Så hvis jeg har et problem, så er det sådan, så er der lige Google og YouTube, og så andre firmaer der igennem. Ja. Og jeg er bare sådan, det er umuligt for mig at gøre noget. Jeg kan håbe. Mm. Og den her weekend, der gik der for mig, det eneste jeg har, det er et håb. Håb om det ikke sker, og håb om der ikke er problemer. Men den her weekend, der kom problemer. Okay. Ja. Og det ramte ikke kun mig, og det lyder forkert det her, men det var godt, det ikke kun ramte mig, fordi så ligger de mærke til problemet. Selvfølgelig. Det der skete i går, søndag, da jeg sidder og streamer, og så min editor, Hawkey, han får sendt min video til mig. Han redigerer altid den video, der skal op søndag med Sarah Roth, så really med pige for det. Han får den sendt til mig, jeg smider den op, mens jeg streamer, og så kan jeg bare se, der står sådan, der er en opkravsret, eller begrænsning. Opkravsret, ja. Sådan et eller andet, ja. Og så går jeg ind og kigger, hvad det er, og så er det sådan, jeg pakker Heung-min Son, Team of the Season. Så tænkte jeg, okay, det må jeg ikke, eller hvad? Der er nogen i Sydkorea, der er efter mig. Det var ikke Sydkorea, der var efter mig. Det var et ret stort navn, der var efter mig. Det var ingen andre. Så tænker man, er det Tottenham? Nej, det er Real Madrid. Er det det, Nepenthes skrev om på Twitter også? Nepenthes blev så også ramt. Det var Real Madrid. Så jeg blev simpelthen claimet af Real Madrid. Det vil sige, at min video i går tjente ikke en eneste krone. Eller det gjorde den måske, men Real Madrid får alle pengene. Så by the way, hvis Mbappe og Haaland skifter til Real, så er det min skyld. Okay, for jeg har været med til at sponsorere det. Det giver faktisk god mening. Det er derfor, de gør det. Papa Pettis, han har været sådan, det der Super League, det fungerer ikke. Fuck, jeg skal have en anden måde. Præcis. Fuck, altså, bare claimer alle videoer. Timingen er jo impeccable, kan man jo næsten sige. Selvfølgelig. Så og så klipper vi, så vi fader det her sun-klip helt ud. Ja. Og så re-uploader den. Og så er det der sun-klip, så er det godkendt. Det de så vælger, så claimer de bare et andet tidspunkt i videoen, hvor jeg så pakker en petit. Nej. Og så er det bare sådan, okay, så det er lige meget hvad. Den her video, den kommer til at være claimet af Real Madrid. Men for some reason. Og du ved ikke hvorfor. Nej. Og så går der et par timer, så den video er uploadet dagen inden med top 100 rewards. Så er de også lidt tilbage at claim den. Nej. Bare sådan, hvad? Så jeg har en forhåbning om, når jeg trykker upload på den her video, så går der er nogle reklamer, som igen, jeg har ikke ansvar for, hvilke reklamer, der kommer på. Nej. Jeg har ikke ansvar for, om det bliver en 5 sekunder, og så fader den ud af sig selv. En 5 sekunder, så skal I trykke væk. Eller en lille annonce. Det håber jeg ikke, det bliver, fordi det betyder ikke noget. De er bare irriterende at kigge på, og du tjener ikke penge på dem. Du tjener meget, meget lidt. Så jeg har ikke noget, jeg ved ikke noget. Jeg håber bare, at YouTube-Google, de er flinke ved mig. Ja. Og det plejer de sådan set at være, for jeg har sjovt nok kunne leve af det et par år. Men det her, der er de jo lidt magtesløse, fordi at et Real har sikkert samarbejdspartner altså sådan igennem YouTube og så videre. Ja. Så de bare har et system, der claimer noget bestemt content. Og der er så tilfældigvis, jeg kan ikke udfra det med vilje, har de lavet en eller anden fejl teknisk, går jeg ud fra, som simpelthen bare gjorde, de har pretty much claimet alle FIFA 21 videoer, uploadet søndag den 8. Shout out morsdag endes. Søndag var ikke noget. Hvad end det var, 9. Ja. Ja, sådan noget deromkring. Og det var bare sådan, det var mig, det var Fuji, det var Nepenthes, det var en eller anden Unique Ridges, sådan noget. Unique Ridges. Ja, sådan noget. Alle deres videoer, de blev også bare klædet og last og sådan noget. Jeg var sådan lidt, okay, så det er ikke kun mig. Og det er jo det gode, fordi hvis det kun havde været mig, så kunne jeg gøre noget. Ja, præcis. Men fordi at det er så stor en ting, og jeg kunne så se, at de havde, der så på deres billeder, alle claimsene, så siger vi, at det er Real Madrid, de skriver. Ja. Den her video, eller det her klip her, det hører til i den her video. Og det var alle sammen den samme video. Og det var en FIFA-video på Real Madrids YouTube-kanal. What? Så Real Madrid har åbenbart en YouTube-kanal, hvor de derigennem
har rettigheder til at kan claim folk, fordi jeg kan ikke bare gå ind og claim din video og sige, ayo, give me the money. Det er virkelig et eksempel på, hvor fucked systemet er. Præcis. Men det problemet er, at de er nødt til at gøre det i YouTube, fordi ja, de er så presset af de her store firmaer, der har så mange penge og giver en fuck for andre. Altså, det er legit bare sådan, ja, Real Madrid har lige været sådan, ayo, vi har det her FIFA-klip. Hvis der er nogen andre, der prøver at opbygge det FIFA-klip, vi flækker dem med det samme. Men det er jo ikke... Og så har de jo så legit bare været sådan, nå, det gælder så åbenbart alt. FIFA 21. Det er jo content. Helt sindssygt. Det er ret, det er virkelig skræmmende faktisk. Hold da kæft, mand. Ayo, fuck Real Madrid, let's go, vi flækker dem ud af CL. Nice. Nej, men det er også fordi... Hvad er thanks. AJ, han skrev også det der med, at man skal, altså AJ Free FIFA, skrev, at man skulle stoppe med at tillade folk, der ikke har nogen idé om, hvordan alt det her content i det fungerer, til at have adgang til det. Yeah. Og dem, der ejer Reals YouTube-kanal og så videre, de har ingen anelse om, hvordan det fungerer. Overhovedet. Så de har bare sådan trykket på en eller anden knap og sådan lidt, den her video, de uploader, den skal ikke tages af andre, men så er de på en eller anden måde røget ud i systemet, som at alle FIFA-videoer bare er deres video. Prøv at tænke, mange penge de tjente i går. True, yeah, altså, true. Det er jo helt sindssygt. det er faktisk ret vildt. Men ja, det fik mig så også til at tænke sådan, altså, hvad er fremtiden for, altså, kunne det her ske fast? Ja. Altså, kunne alle mine videoer blive claimet? Og hvordan ser fremtiden ud som YouTuber? Hvad tænker du? Ja, det går nok vildt. Og det er også så skræmmende, fordi man har også hørt om det her med, at der er nogle spiludviklere, der sådan specifikt går efter folk, der uploader deres spil. For eksempel, jeg kan ikke huske, der var en gang med PewDiePie, hvor han spillede et spil, og faktisk, altså dem, der havde lavet spillet, ville faktisk gerne tage videoen ned. De mente åbenbart, at content creators... Han dårligt, eller hvad? Nej, ikke så meget det. Bare det med, at når han spiller det, så ser alle ham spille det, og det vil sige, at så går de ikke ind. Nå, så det var sådan noget storytelling, eller hvad? Altså ligesom... The Last of Us. Ja, yeah, The Last of Us. Ja, sådan noget for eksempel. Fordi de mener jo så, jamen hvis det, de kan godt følge det. PewDiePie, men det var, de ville så have, at han skulle betale en anden, du ved, en licens for, for at kunne vise det. Og der er det jo sådan. Det var sygt. Prøv at tænk, hvis I legit bare var sådan, I skal betale en licens for at I kan uploade 4 videoer. Ja, og det kunne 100% altså, du ved aldrig, hvad fremtiden dem bringer. De kunne 100% finde på det. Altså, ja, præcis. Ja. Hvis der var nogen, der kunne finde på det, så er det dem. Ja, så ja, det er bare sådan. Det er forfærdeligt. Men jeg nyder stadig YouTube. Sjovt nok. Men det er bare nederen at vide, at i morgen, der kan alle mine 1000 plus videoer, de kan bare være claimet. Ja. Og jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan sidde manuelt eller anmode og håbe på det. Men jeg er ikke tryg og sikker ved det. Hvis det er ikke mening. Men har du prøvet at anmode om det? Og få det fjernet? Det har jeg. Og har du fået svar? Der står indtil videre, så står der bare tilbageholdt. Så jeg burde få dem. Okay, jamen det er godt. Men det, så det er nemlig det, der irriterer mig. Det er, at selv hvis du går tilbage ind og siger, hey, jeg anmoder om gennemgang, og YouTube siger, oh, sorry, det var dem, der havde fejl på den. Du får selvfølgelig, du får videoen igen, eller man kan sige, du kommer til at tjene penge på den. Det er jo for sent nu. Skaden er gjort. Skaden er nemlig gjort. Real Madrid har fået alle de monies før. Du er bare fucked nu. Og det havde jeg også som, altså selv den dag i dag, det sker ikke lige så meget lige nu, men der er et periode, så kommer det nærmest på en daglig basis. Så alle mine sådan FIFA 14 videoer, FIFA 16, 17 videoer osv., de bliver bare claimet af et eller andet random ass fucking. Fordi altså, at folk finder ud af, hvordan man kan udnytte systemet. Ja, og sådan er det jo ikke i den virkelige verden. Altså sådan, får du en lønseddel, så får du en lønseddel. Det er ikke fordi, der er nogen, der prøver at tage din lønseddel fra dig, fordi de lige føler, at de kan snyde systemet på en eller anden måde. Og skat er bare lige sådan, hey, I'm gonna take a grab that. Fair. Men ja, I forstår pointen. Ja, selvfølgelig. Så det ellers, så kan man jo begynde at tænke, er det, så skal han så til at stoppe på YouTube, eller sådan, er han decideret nervøs? Jeg vil nok altid være en smule nervøs, men jeg vil ikke bruge min tid på at tænke over det. Nej. Jeg kan huske, at jeg tænkte meget over det tilbage i 18, fordi det var alle videoer, der bare røg. Ja, præcis, men det er klart. Det er bare, det er for første gang i lang tid, det er sket. Det skete for mig sidste år. Faktisk for cirka et år siden. Ja. Hvor jeg pakkede Mohamed Salah, og så var der et egyptisk talkshow, der var sådan, I'm gonna take his money. Fuck, hvor sjovt. Det var så random. Det rater sådan low-key, det var bare sådan, ayo, Salah, ja, det er fucking vores egen del. Get fucked. Random dansk YouTuber. Ja, yeah, pretty much. Yeah. Men heldigvis så, tror jeg ikke, at det er en fast ting. Jeg håber bare, det er en teknisk fejl. Men jeg synes, det var meget sjovt, at I gik ind og læste sådan, hvem har taget mine penge? Red Madrid. Så nice. Ja, hvis I får en bab, så no problem. Got you. Det var lidt min skyld.